Har du modtaget din nye Wi-Fi-router og er i tvivl om, hvordan du selv kan opsætte den? Så kig med i denne video, hvor vi trin for trin viser, hvordan du installerer din nye internetforbindelse. Dette inkluderer lokalisering af dit telefonstik, tilslutning af kabler til routeren og aktivering af din forbindelse. Du skal hverken bruge værktøj eller et besøg fra en tekniker. Lad os guide dig gennem trinene og få dig forbundet. Før du påbegynder installationen, er det vigtigt at vide, at der først vil være signal til din router fra den dato, som fremgår i din ordrebekræftelse. Vi anbefaler, at du påbegynder installationen fra den dato. Lad os starte med at åbne pakken med routeren. I pakken finder du vores superhurtige Wi-Fi D6 router, strømforsyning, gult netværkskabel, grå telefonkabel og et kort med Wi-Fi-oplysninger. Det næste trin er at finde telefonstikket i dit hjem. Telefonstikket er normalt installeret på din væg eller tæt på en stikkontakt. Telefonstikket kan se ud på forskellige måder, som der også kan ses her. Det mest standarde stik i de fleste hjem er et stik med én kabeludgang. Indsæt det grå kabel i routerens DSL-port og indsæt herefter kablet i vægstikket. Sæt strøm til din router og tænd på on-off-knappen på bagsiden af routeren. Vær opmærksom på, at routeren vil genstarte et par gange under opsætningen, og det kan tage 5-20 minutter. Når internettet og powerlampen lyser konstant, er du klar til at gå videre til næste trin. På bagsiden af din Wi-Fi-router finder du Wi-Fi-navn og Wi-Fi-kode, som du skal bruge til at oprette forbindelsen til din nye Wi-Fi. Du kan også vælge at scanne QR-koden med din telefon. Vil du tilslutte en enhed uden Wi-Fi, brug dit netværkskabel, som følger med i kassen. Du skal slutte kablet til din Wi-Fi-router. Kig på linken i beskrivelsen for at læse mere om, hvordan du tilslutter din Wi-Fi-router til et ældre telefonstik. Søger du flere nyttige how-to-videoer, guides eller vejledninger fra TDC Erhverv, så tjek ud vores hjælpeunivers på tdc.dk eller vores YouTube-kanal.